Hej, det her det er en screenshot til afdeling 5, som handler om spillet 9, som man kan se her på skærmen, og binære tal. Og binære tal, det er tal, som starter med 0, og så bliver det 1, bliver 2, og så dobler det sig, så videre, 4, 8, 16, 32, 64, og den går videre ud i uendelighed. Det kan man illustrere på en hånd også. Der har vi tænkt os at starte med 1, hvor vi siger, at tommelfingeren er 1, den næste, altså pegefingeren er 2, langefingeren er 4, ringefingeren er 8, og lillefingeren den er 16. På den måde kan vi tælle op til 31 bare på en hånd. Til at starte med, så har vi tommelfingeren, som er 1, den strækker vi, så bagefter så det tager vi den ned, så strækker vi pegefingeren, det er 2, så har vi tommelfingeren op igen, så er det 3, og så tager vi begge to ned, så har vi langefingeren, og så er det 4. Så tager vi tommelfingeren op for at få 5, tommelfingeren ned, pegefingeren op for at få 6, tommelfingeren op for at få 7, og bagefter alle tre ned, og ringefingeren op for at få 8. Og det her, det går videre hele vejen op til 31, og det vil jeg egentlig ikke rigtig gå mere ind i. Spillet 9, det går ud på, at spillet på internet går ud på, at man skal få modstanderen til at trække den sidste tændstik, som man kan se her på skærmen. Og man har så til at starte med det valg, om man selv vil have det første træk, eller om computeren skal have det første træk. Jeg vil først lige vise noget i Excel. Jeg har lavet et skema her, vi kan se de her 4 tal oppe i toppen, som er tallene 1, 2 og 4. Det er fordi, at vi har i nederste række, som man kan se her, har vi op til 7. Det går ikke op til 8, så vi har tallene 1, 2 og 4 lagt sammen, det giver 7. Så jeg vil starte med at skrive ind i Excel, hvor mange der er af hvert binært tal, og i stedet for at sige, at der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1 år, så skal man altid starte med det største tal, eller tælle hvor mange der er det største tal, så man kan se her er der en 4, og her er der en 4. Så kan vi se, at her er der så en 2'er, og her er der så en 2'er, og så er der til sidst er der 4 1 år tilbage herude. Så det skal være op herinde, at der er 2 4'er, 2 2'er og 4 1'er. Det gælder om for os, det er, at vi hele tiden skal, efter det er vores tur, have den til at stå i en sikker situation. Når det, der betyder, at den står i en sikker situation, det er, hvis vi ser på sætning 1 hedder, at det kommer jeg tilbage til. En sikker situation er, at efter ens tur, så er alle de her kolonner, der er et lige antal. Altså er der for eksempel lige nu en sikker situation med 2 4'er, 2 2'er og 4 1'er. Hvis der nu havde været 1 4, 2 2'er og 4 1'er, så havde det været en usikker situation, siden at der havde været en af noget, som er et ulige tal. Og vi skal gerne hele tiden have de lige tal, for at det er en sikker situation. Derfor vil det være en fordel for mig at lade computeren starte i spillet, siden at den allerede står i en sikker situation. Det der sker er nemlig, at computeren kun kan sætte den i en usikker situation, lige meget hvad den tager væk. Den må i spillet må man fjerne så mange man vil fra en bestemt række. Hvis den for eksempel har tænkt sig at fjerne en heroppe, så kommer der til at stå kun 3 1'er tilbage, hvilket vil sige, at det er en usikker situation. Hvis den har tænkt sig at fjerne 2, så kommer der til at stå 1 her, hvilket også vil være en sikker situation. Hvis den har tænkt sig at fjerne 3, for eksempel her, så fjerner den en 2 og en 1'er, hvilket vil komme til også at være en usikker situation. Hvis den nu har tænkt sig at fjerne 3 hernede, så vil der i stedet for komme til at blive fjernet en 4, siden at vi talte en 4 her. Og derfor vil der komme til at stå 1 her, og der vil komme til at stå 3 her, hvilket også vil skabe en usikker situation. Lige meget hvad der sker, hvis man er i en sikker situation, kommer du altså til at sætte dig selv i en usikker situation.
Derfor sætter jeg computeren til at starte først. Så vi kan se her, at computeren den fjernede 1 hernede. Det vil sige, at der er bare blevet fjernet en etter. Så skriver jeg 3 heroppe. Det smarte for mig er jo så bare at fjerne en enkelt etter mere, og er faktisk også det eneste træk, jeg kan lave. Så jeg vælger at fjerne etteren op i række 1, og så skriver jeg 2 heroppe. Nu har jeg igen en sikker situation siden, at jeg har 2, 2, 2. Og så siger jeg igen, at det er PC'en, der skal lave træk. Den fjerner så en etter der, hvilket vil sige, at der er en etter mindre mere her. Så nu er der kun en etter tilbage. Den skal jeg altså finde. Der er en 2'er her, en 4 her, en 4 her, en 2'er her og en etter her. Så jeg skal fjerne en enkelt ned fra en 4. Det har jeg så gjort, og så er den 0 etter tilbage. Så er det så PC'ens træk. Den vælger så at fjerne 1 fra en 4. Det vil sige, at nu er der kun 1 4. Og der er i stedet for kommet en 2'er mere og en etter mere. Så skal jeg nu have det til at være lige, og derfor bliver jeg nødt til at ødelægge 4'eren hernede, og have det til at være lige mange igen. Det vil jeg gøre ved at fjerne 3, fordi så får jeg en 2'er mere hernede, og så har vi 4 2'er, som vi kan se heroppe. Det er forkert. Nej, jeg vil fjerne 5 her. Så vi kommer til at have en 2'er her, en 2'er her, en etter her og en etter her. Så jeg fjerner, så nu er der 0 4'er. Der er kun 2 2'er, og der er 2 etter. Så er det så computerens træk igen. Den vælger at fjerne en etter. Så nu er der kun en etter. Derfor vælger jeg at fjerne en etter, der var en etter. Det er den der. Og så kommer vi til at have 0 etter. Så er der 2 2'er tilbage. Så siger jeg, at PC'ens træk, den fjerner så 1 deroppe. Og det her, det er så det eneste sted, hvor man så kan sige, at nu er det, at jeg godt kunne sætte den tilbage i, at det skulle være sikkert, men så vil computeren komme til at vinde siden, at det gælder om ikke at have det sidste træk. Så i stedet for, så fjerner jeg de her 2, så at der kun er 1 tændstik tilbage, og så bliver computeren nødt til at tage den sidste. Og så valgte jeg så. Og det er sådan, man vinder spillet. Jeg sagde før, at en sikker kombination kun kunne laves om til en usikker kombination. Så er det sådan, at med en usikker kombination, der kan du altid lave den om til en sikker kombination. Men du kan også lave det om til en usikker kombination. Ved for eksempel, jeg laver et nyt spil her. At jeg siger, PC'en laver et træk her. Nu er den så i en usikker situation, siden at der kun er 3 etter. Hvis jeg så vælger at fjerne en 2'er her, bum, så kommer det til stadig kun at være en etter der, en etter der og en etter der. Det vil sige, at vi kun har 3 etter, men nu har vi også kun en 2'er. Så jeg har faktisk bare også ødelagt det og har givet computeren et forspring.